Hej og velkommen til Hyperfokus. I dag der skal vi høre en personlig historie om at lære sig selv at kende. Jeg får besøg af tidligere filmproducent Ebbe Preisler, der for et lille år siden gav hans kone en dødelig dose metadon, hvorefter han også gav sig selv en dødelig dose i et forsøg på selvmord. Ebbe og hans kone, Marianne, de var nemlig livsmættet og ønskede ikke længere at være til, men da aktiv dødshjælp er ulovligt i Danmark, så tog Ebbe sagen i egen hånd. Marianne gik bort som planlagt, men Ebbes selvmordsforsøg mislykkes, og han er altså stadig i live i dag. Og hvad der skal til for at kende sig selv og sin kone så godt, at man kan mærke forskel på livsmættelse og livslyst, samt hvordan det er at være i live, når man er livsmættet. Det er et par af de mange spørgsmål, jeg vil stille Ebbe. Velkommen til. Hej Ebbe, velkommen til Hyperfokus. Tak. Tusind tak, fordi at du vil være med i dag. Det betyder rigtig meget. Jeg har set meget frem til at tale med dig, og netop høre din personlige historie med at lære dig selv og din kone Marianne så godt at kende, at du og I vidste, hvornår at I var livsmættet, og I var klar til at tage herfra. En oplevelse og en tilstand, som jeg finder både smuk og rørende og også svær. Og Ebbe, vi skal jo langt tilbage i tiden i dag, fordi du og Marianne har været sammen i 55 år. Men lad os starte med at bare hoppe et lille år tilbage til december 23. For det var jo nemlig et tidspunkt, der ændrede dit og Mariannes liv på flere måder. Marianne var på det her tidspunkt dement og har været syg med Parkinson i 25 år. Ja, 26 år, ja. Ja, og det påvirkede jo hendes livskvalitet i meget stor grad. Og den 26. december 2023, der besøger du hende på plejehjemmet, som du altid gjorde. Men den dag, den var anderledes, fordi at den dag, der siger hun til dig, jeg vil ikke mere, jeg kan ikke mere. Og du spørger hende, er det i dag, du gerne vil dø? Og hun svarer ja. Lad os starte med den her samtale, I har, om at Marianne er klar til at dø. Kan du ikke fortælle om Mariannes tilstand på det her tidspunkt, og hvorfor hun siger til dig, jeg vil ikke og kan ikke mere? Altså, hvorfor tager du de her ord seriøst? Jo, det vil jeg meget gerne. Altså, vi er nødt til at gå bare en lille smule tilbage. Hun flyttede på plejehjem i december 21. 22 var et virkelig vellykket år. Det var et pragtfuldt sted, og vi havde gode vilkår. Jeg kom der hver dag 6-8 timer, så vi havde det hyggeligt. Og vi kunne køre ture og den slags ting. Men nu springer vi frem til april 23. I april 23 bliver Marianne indlagt på Bispebjerg Hospital med infektionstal på 300. Det er jo garanteret højt. Så hun ligger på hospitalet, og man kan ikke rigtig finde ud af, hvad der er galt. Og det vil sige, at det efterhånden strækker sig ud til, at hun ligger der i 3 uger. Og det ville også for os andre være ret krævende. Men for en Parkinson-patient, hvor musklerne i forvejen er svækket og har svært ved at fungere, der er det, jeg vil ikke sige, det er dødeligt, men det er jo tæt på. Det korte og lange var, at hun lå meget slukøret på hospitalet, og de kom og spurgte, om de skulle give en sondemad. Og der vidste jeg faktisk ikke på det tidspunkt, at det kunne have været en valgmulighed, som man benytter i palliation og i hospice, og lade være med at give sondemad i den tilstand, fordi Marianne var meget svækket der. Jeg tror, deres spørgsmål til mig var, skal vi lade hende fade ud? Men det sagde de altså ikke tydeligt, så de tog mig ikke ud på gangen og fortalte mig, hvorfor de havde spurgt. Er det fordi, at når man så ikke får mad, altså så dør man naturligt? Ja, man får noget vand, men altså næringen tager man fra sin egen krop. Ja. Det er sådan, man gør. Det korte og lange er, at hun kom hjem fra hospitalet og var ikke mange sure sild værd. Fysioterapeuterne prøvede på at få hende trænet op igen og måske endda stå på benene. Ergoterapeuterne arbejdede med hendes svæg, fordi hun også havde problemer med at synke osv. Men efter nogle uger, der måtte vi bare se i øjnene. Der er ikke noget at gøre. Der er simpelthen ikke noget at gøre. Og Mariannes læge kom på et tidspunkt og satte sig foran hende og spurgte, hvordan er humøret? Og Marianne sagde, dårligt. Nå, hvad mener du med det? Jeg har kunnet så meget. Nu kan jeg ingenting. Jeg dur ikke. Og hun var præcis i det humør, jeg der prøvede at skildre med min stemme. Hun var slukøret, fordi fra nu af kunne jeg ikke få hende op og stå. Jeg kunne ikke få hende ind i bilen. Hendes tilværelse var spærret inde. Meget endda spærret inde i, at hun havde bare sin egen uduelige krop. Så blev hun liftet fra sengen ude på badeværelset, så blev hun liftet fra badeværelset til komfortkørestolen, og så hele vejen igennem, altså den trekant der, blev et fængsel for hende. Man kunne simpelthen mærke det på hende, hun var meget, meget slukøret. Julen nærmede sig, og så gik december. Vi havde som sædvanligt hyggelige besøg af vores gode venner og vores familie.
Og jeg havde jo allerede i august-september også talt med hende om det, at vi havde skrevet en kronik i Politiken om, at som havde overskriften, vi vil gerne dø. Starter vi kronikken med at sige, jamen altså, vi vil gerne sidde ved siden af hinanden, og en stille og rolig onsdag formiddag, tage et par dødelige piller frem, ligesom modstandsfolk under 2. verdenskrig, og så sige 1000 tak for et vidunderligt liv, kan du sove godt. Og den havde vi skrevet, den kronik, og den havde vakt meget opmærksomhed. Jeg havde fået rigtig mange reaktioner på den. Blandt andet fra en mand, der fortalte, at jeg nok kunne købe noget receptpligtig medicin, hvis jeg skulle bruge det, inde i Istedgadeområdet. Og det havde jeg gjort en dag der i november eller til december, der var jeg kørt derind om eftermiddagen, mens Marianne lå og sov til middag, og havde fundet nogle meget venlige og søde pushere, som hjalp mig med, og hvad jeg skulle have, og hvor meget jeg skulle have. Jeg vidste det. Jeg gik ind ad gaden og trak penge i automaten, og gik tilbage og betalte, og de var utrolig hjælpsomme, det må jeg sige. Og jeg tror ikke kun for penge, skyld virkelig. Det korte og lange var, at dem havde så liggende i lommen til den dag, det måtte blive aktuelt. Fordi jeg kunne jo godt mærke, at det kan ikke blive ved det her. Det kan det altså ikke. Men jeg havde ikke regnet med, at det skulle ske allerede der den anden juledag, fordi der kom jeg om morgenen, som sagt, og mig ansad og græd. Og det var ikke spor sædvanligt for hende. Hun var sej, og hun var tålmodig. Hun havde fundet sig i sin Parkinson-skæbne i rigtig mange år, og alle i vores omgivelser, både venner og bekendte og familie osv., de var meget imponeret over, så seje vi begge to var sådan set, men også ikke mindst Marianne. Det korte og lange var, at hun sad og græd. Jeg skyndte mig at sætte min taske og sætte mig hen ved siden af hende, og hun siger, jeg kan ikke mere, jeg vil ikke mere. Og det forstod jeg jo med det samme. Jeg sagde, er det i dag, vi gør det? Ja, sagde hun. Er det i dag, du gerne vil dø? Ja, sagde hun. Jeg skal nok finde ud af det, sagde jeg. Og mere snakkede vi egentlig ikke om det, fordi det var jo kendt stof for os begge to. Vi vidste godt, hvad det handlede om. Og så havde vi sådan en almindelig dag, fordi jeg måtte jo lige vente til det rigtige tidspunkt, og det viste sig efter min mening at være kl. 10 om aftenen. Der var aftenholdet færdig med at give en medicin, og natteholdet kom først kl. 23, og de ville nok bare kigge ind og se, at hun lå og sov godt. Så jeg besluttede, at det skulle være kl. 10. Og jeg kørte hjem, selvfølgelig, da jeg lagt til den kl. 7, som hun plejede at blive lagt og faldt i søvn. Og så kørte jeg hjem og fik taget fat på mine egne tanker og mine egne forberedelser med at skrive nogle breve til forskellige, for der skulle ikke være hemmeligheder om noget som helst. Alt skulle være fuldstændig tydeligt og klart og forståeligt. Det korte og lange var, jeg kørte tilbage der 9:15, og jeg indgav hende medicinen via den der sonde, og skyllede instrumenterne selvfølgelig og lette på plads, og lagde et brev til personalet på hendes natbord, og så kyssede jeg hende kærligt på panden uden at vække hende, og sagde 1000 tak for et vidunderligt liv. Sov godt. I forhold til den her samtale, som du siger, du ved jo med det samme, at når hun siger det i dag, så ved du, det er det, hun mener. Ja. Det er du ikke i tvivl om. Men hvordan var jeres forhold generelt til det her med døden? Altså du siger, det er jo noget, I har talt om før. Er det en naturlig del af det at leve med en kronisk sygdom, at døden det er et normalt taleemne? Nej, det er det faktisk ikke. Jo, fordi Parkinson er kendt for at være en kronisk sygdom, som man dør med og ikke af. Så det var egentlig ikke noget tema, vi havde ret ofte op. Men vi var begge to meget usentimentale, meget pragmatiske. Og vi vidste jo godt realiteterne, og var meget taknemmelige for det lange, gode samliv, vi havde haft, og alle de mange interessante mennesker, vi havde samarbejdet med på den ene eller den anden måde. Marianne som kunstner og kunsthåndværker, og mig som dokumentarfilmproducent og senere forfatter. Så vi følte bestemt, at vi havde fået alt, hvad vi kunne bede om. 2 pragtfulde børn, 5 pragtfulde børnebørn. På den måde savnede vi ingenting. Vi havde ikke appetit. Og når nu situationen begyndte at spidse til på den der åndssvage måde, så var det meget naturligt, at vi tænkte pragmatisk, som sagt, at jamen altså herregud, hvorfor ikke? Men et er, at Marianne gerne vil dø. Det kan man godt forstå i forhold til hendes tilstand, men hvorfor vil du gerne dø? Er det blot fordi, at Marianne gerne vil dø? Ja, det er jo lidt blandet, men dels vi havde været meget, meget, meget indgiftet i hinanden, også i alt det vi lavede. Så vi havde været meget lykkelige i vores gøremål, og jeg havde jo de sidste 20 år nærmest været hendes ansat af Frederiksberg Kommune som hendes personlige hjælper, så vi var meget, meget mere. Og jeg på en eller anden måde havde jeg intuitiv fornemmelsen af, at der er ikke nogen grund til at fortsætte alene efter det her.
Jeg har på min måde fået alt det ud af livet, jeg gerne vil have. Marianne har fået det på den dumme måde med en slem sygdom, men måske ligger der også en lille smule romantik i det. Men jeg havde ikke nogen gedigen lyst efter at fortsætte et helt anderledes liv, når og hvis Marianne var væk. Det interesserede mig ikke spor. Og måske skal jeg lige vende helt tilbage og sige, at vi træffede også hinanden på en meget romantisk måde. Og hvordan træffede I hinanden? Vi var 25 begge to. Jeg boede i en lille, meget sød lejlighed i Krusemyndegade inde ved Nyboder i København. Og den havde overtaget fra en skolekammerat, der var rejst til Aarhus for at studere. Og han var så blevet bekendt med en masse andre studerende, og skriver til mig på et tidspunkt, at de har planlagt at holde en sommerfest, om jeg har lyst til at være med. Og der siger jeg, ja, det vil jeg meget gerne. Og så spørger han selvfølgelig, om jeg har nogen med, så siger jeg, ja, det har jeg sikkert. Men jeg havde ikke nogen kæreste på det tidspunkt. Så kørte jeg til Hundestedfærgen i min lettere mønjemalede 2CV, og satte mig op i restauranten og begyndte at læse mine aviser, som man jo gør, når man sådan lettere ungkal. Og så strejfer øjnene selvfølgelig rundt i lokalet, men ikke mere. Men så 20 minutter før vi ankom, så tænkte jeg, jeg må lige ud og have noget frisk sølufts. Men jeg kom ikke ud af døren. Det var som om, der var en hånd, der greb mig og sagde, hov, så er det nu, kammerat. Og så gik jeg ind og gik hen til den pige, der sad alene ved et lille bord og læste en bog, og kom med de mest åndssvage scorereplikker, og sidder der nogen her og må byde på et kop kaffe. Og sådan nogle ting. Og hun tog godt imod mig, sjovt nok. Og det viste sig i løbet af 0,5. Vi havde masser at snakke om. Vi var født og opvokset i Virum og Sorgenfri, og vi havde fælles bekendte i Virum skole og så videre, så videre. Så det var nemt. Og så siger jeg til hende, hvad skal du så her i Jylland? Hun skulle så over besøge en veninde. Og så siger jeg, hvordan kommer du derud? Det vidste hun egentlig ikke rigtigt, så vidt jeg husker. Så sagde jeg, altså jeg bliver hentet af min ven. Må vi ikke give dig et lift? Og igen, skæbnen var mig nådig, fordi det passer jo fint. Så kører vi ud og sætter hende af, og jeg siger til hende, har du ikke lyst til at komme med til den her fest i aften? Men hun boede jo sådan en veninde. Ja, vi tager da veninde med. Ja, men hun har et lille barn. Ja, vi tager da det lille barn med. Ja, men hun har også en lille hund. Ja, vi tager da også hunden med. Du vil meget gerne have hende med. Jeg vil meget gerne have hende med. Jeg vidste nærmest, at det er min partner resten af livet. Det korte og lange var, at jeg kom ud og hentede hende. Det var så kun hende, der tog med. Og så havde vi en meget, meget hyggelig og rolig, og ikke spor sådan med armorier i luften-agtig aften, men hyggeligt var der virkelig. Næste dag var vi også sådan sammen med vennerne der, og ude og bade, og det var meget fredsomligt alt sammen. Og så afleverede jeg hende selvfølgelig hos veninden, og tog selv hjem til København. Og jeg kan ikke engang huske, om vi udvekslede telefonnummer eller adresse eller noget som helst. Det var ligesom om, det var ikke engang nødvendigt. Og så gik der kun en uges tid, så forlød det, at der ville komme en færgestrække på Hundested-Grenaa-færgen. Og så telegraferede jeg til hende. Dengang var der ikke noget, der hed sms'er eller mobiltelefoner. Vi er tilbage i 68. Jeg telegraferede til hende. Kom straks hjem. Venter ved færgen i morgen kl. 6. Okay. Og jeg vidste ikke hendes adresse, så jeg måtte bare sende det afsted med navnet på den der landsby. Og de sendte så telegrammet ud med en taxa, som så gik rundt og spurgte, er der nogen, der kender en Marianne Petersen her, og så videre. Så hun fik omsider telegrammet, og så da dagen oprangt, så brugte jeg dagen på at gøre rent fra top til bund, og underboerne hjalp mig, og naboerne, for nu skulle jeg hjembringe min prinsesse. No. Og jeg kørte til Hundested, og så havde jeg fabrikeret et skilt, hvor jeg havde skrevet, velkommen hjem til årets svømmepige. Jeg havde endte med hende at gøre, hun var ikke svømmepige, men jeg tænkte, det lyder sgu meget. Så der stod jeg på kajen, og der stod hun op på dækket, og var åbenbart blevet kontaktet af en anden mand. Hun må have været en form for løbetid på det tidspunkt. Det kort og langt var, hun kom ned og kom afsted mod København, og så hun flyttede ind med det samme, og hendes mor sagde, jamen hør lille Marianne, du kender jo slet ikke den unge mand, altså skal du ikke lige tage det lidt roligt? Nej, der var ikke noget. Hun flyttede ind, hun sagde sin lejlighed op på sin telefon, og fra dag har vi været sammen. No. Du kan godt se, det er en romantisk historie, ikke? Det er det der, og det er også en af de unikke historier, hvor man bare ved det. Ja. Meget smukt. Ja, lige præcis. Så derfor, sådan var vores tryghed ved hinanden, at det her, det er noget, der var ved til den bedre ende. Derfor var det ikke så usædvanligt, og nu vende tilbage til dit spørgsmål, at da det endelig kom til, at nu måtte vi trække i nødbremsen i forhold til Marianne, at jeg gjorde det samme med mig, fordi jeg synes ikke, jeg er noget til gode, eller noget, jeg savnede, eller appetit på mere.
Som du også selv sagde, du har jo ikke blot været hendes støtte, du har jo også været hendes plejer. Ja, ja. Hvordan var det at balancere mellem både at være ægtemand og plejer? Det er meget vigtigt at understrege. I lang tid, så betød hendes sygdom egentlig ikke det helt store. Vi levede, som vi plejede. Vi besøgte venner og bekendte og gik i biografen og teater. Men jeg vil gerne indrømme, at undervejs op mod 2019-20 stykker, og der kunne jeg godt mærke, at nu er jeg mere plejer, end jeg er kæreste. Og det er jo ikke rigtigt, selvfølgelig var vi stadig kærester. Men det korte og langt var, at jeg trak ikke på kommunens hjælp til noget som helst. Jeg ordnede det hele selv. Og Marianne var travlt beskæftiget. Hun var stadig kunsthåndværker og kunstner. Så hver dag bestod faktisk i, at hun vågnede op, og så havde hun 4-5 idéer til ting, hun gerne ville. Om det var decoupage, eller om hun ville tage gamle fotografier igennem Photoshop, eller hun havde fået på et tidspunkt forærende nogle træstykker fra vores nabo. Dem begyndte hun straks at sætte sammen til det, hun kaldte skytsengler osv. Hun var meget, meget, meget kreativ. På den måde var der masser af godt, gedigent, vellykket, almindeligt liv. Jeg har tilfældigvis et godt veludviklet omsorgsgen. Jeg er nemlig født i en familie, hvor jeg havde 2 ældre brødre, men så fik jeg en lille søster, som var 4 år yngre end mig, som var hjerneskadet ved fødslen. Hun boede hjemme til hun var 23, og hun var ret ødelagt, det var hun virkelig. Så det vil sige, at jeg var vant til at bo i et hjem, hvor der altid var nogen, der havde lidt mere brug for eksempel vores mor, end jeg og vores 2 brødre. Så jeg var meget vant til det der omsorgstankegang. Det kom mig til gavn, da Marianne begyndte at få mere og mere brug for min hjælp. Og vi blev skide dygtige, vi blev meget, meget dygtige til det. På et tidspunkt sagde hun lige frem, nu er du snart blevet så god til det, du kan undvære mig. Men adskiller årene så meget, altså årene inden hun blev syg og årene efter hun blev syg i forhold til jeres parforhold? Nej, det gør det sjovt nok ikke, fordi Parkinson kan godt være en sygdom, som har en meget, meget lang tilløb. Og det tror jeg faktisk var gældende for Marianne. For eksempel, når vi gik en tur med vores børn i skoven, og et af børnene kommer bagfra og sådan siger, hej mor, og sådan omfavner hende. Der blev hun altså nærmest ikke vred, det er jo ikke det, men hun blev bange, fordi hun havde ikke stabiliteten til, altså hun var ikke fleksibel i sin krop. Og det er et meget sikkert tegn på, at der er noget stivhed, som er begyndt at indfinde sig. Det var ligefrem sådan, at jeg siden tænkt på, at da hun var barn, så var hun kendt for at tabe ting. Det var sådan lidt pinligt, synes hendes familie, men de vendede sig til, når hun er lidt klodset. Jeg tror helt ærligt, at der godt kunne være ansats allerede der, til at musklerne ikke helt lystrede, når hun havde brug for dem. Ja. Hvis du kan følge mig. Ja. Så det vil sige, at vores voksne liv, så det var ikke fordi, hun var begrænset, og derfor var det for os begge to helt naturligt, nå, men sådan er vores liv. Altså hun fik konstateret sin Parkinson i 98, tror jeg det var, da hun 56 år gammel, eller 59. Og vi tænkte ikke ret meget over det. Det var sådan set bare velgørende, at hun omsider havde fået en diagnose. Og hun havde været igennem forskellige sådan ultralyd, og der var ligefrem psykiater, der syntes, hun var hysterisk, og så videre. Så derfor var det på det tidspunkt en beroligelse at få en diagnose. Endelig var der en læge, der sagde, at der er ingen tvivl, det var Parkinson. Og vi vidste jo ikke noget om Parkinson. Nej. Så læste vi om det på nettet og blev efterhånden klar over, hvad det indebar, og fik jo selvfølgelig også kontakt med forskellige neurologer og læger. Og tog det roligt, og tog det sådan skridt for skridt. Og 55 års parforhold, det er jo virkelig mange år, i hvert fald for min generation. Måske det ikke så er typisk for din generation. Hvad er så hemmeligheden? Hvad er nøglen for at have sådan et langt parforhold? Det er, at man vil, og at man er indstillet på at bøje sin egen vilje og tilbøjelighed, så de passer ind i sammenhængen. Jeg skal sige, jeg er slet ikke den der mandetype, som må på værtshus eller spille fodbold eller noget af den stil. Jeg er noget af en blød mand, eller det er, jeg er en blød mand. Omvendt, når Marianne, hun kunne godt sådan være lidt manhaftig og bestemt og så videre, og det griner vi en del af, fordi det var ret tydeligt, at hun var på mange måder sådan lidt motor i det her foretagende. Og jeg måtte følge med i timen og sørge for, at jeg selv fik produceret nogle spændende film og skrevet nogle bøger og så videre. Så det var alt sammen et spørgsmål om at passe sig ind efter hinanden. Men Marianne sagde på et tidspunkt, at hun var glad for, at det var hende, der var syg, og ikke mig, fordi hun ville glemme mig, som hun sagde. Gør du ved? Hun ville glemme at passe mig. Så på den måde var det det var bare en meget heldig konstellation. Jeg arbejdede jo i filmbranchen, og der var den ene skilsmisse efter den anden, altså 70'erne, 80'erne, 90'erne, du ved. Så det var usædvanligt
Ikke i forhold til vores andre studentervenner i Aarhus og alt det der. Det var stadig nogle faste par. Men altså i min branche for eksempel, der var masser af skilsmisser. Men det havde vi aldrig nogensinde været grund til eller lyst til. Eller. Vi levede ligesom i vores egen hjemmelavede virkelighed. Og altså det her med at kende hinanden så godt, at du eksempelvis vidste, at Marianne hun var seriøs, og I havde de her samtaler, altså seriøst, da hun sagde, at hun ikke ville mere. Ja. Jeg tænker, at det at lære hinanden så godt at kende, det er jo ikke noget, der er givet i et parforhold. Det er jo noget, man aktivt skal gøre noget for. Hvad har I gjort for at lære hinanden så godt at kende igennem de år, I har været sammen? Jeg ved det faktisk ikke rigtigt, fordi det er jo meget sjældent, at nogen af os hævede stemmen. Selvfølgelig forekommer det kan ikke undgås i 55 års samliv. Men vi passede meget på, at vi aldrig nogensinde sårede hinanden. Fordi det, du har sagt, det kan du ikke tage tilbage. Hvis det er meget sårende, så er det uklogt. Jeg tror nærmest, det var, fordi vi begge to var meget igen pragmatiske og tænkte, nej, det skal kunne lade sig gøre på de vilkår, der nu engang er. Og der må jeg tillægge, at hverken Marianne eller jeg var opfyldt af nogle drømme i en eller anden retning. Bare man kunne bo der, eller bare man kunne få råd til en sejlbåd, eller den og den bil. Vi tog udfordringerne i den rækkefølge, de kom, og fik det bedst mulige ud af det. På den måde synes jeg, at det lykkedes for os at få lavet det, jeg kalder livsfylde. Og livsfylde, det betyder, at man ligesom har fået så meget på sin tallerken, at man har spist op og ikke beder om en portion mere. For nu siger det på den måde. Investeret, hvad der skulle til, for at vores liv skulle lykkes, også til det sidste. Nu skal jeg sige, at vi var begge to fra familier, hvor der ikke var nogen som helst skilsmisse. Det var nogle meget, meget, meget gode ægteskaber, både mine forældres og Mariannes forældres. Det var nogle herlige mennesker, og de havde ikke bare hinandens kærester og elskere og så videre, men de havde først og fremmest været hinandens allerbedste kammerater. Og det havde vi fået med hjemmefra, og det fortsatte vi med. Og det kan jeg mærke, det fortsætter også ud i de næste generationer. At den der fornemmelse af, at man har at opføre sig ordentligt og være en god kammerat. Ja. Og her for nogle måneder siden, der udgav du i bogen Mæt af dage. Ja. En bog om netop dit og Mariannes liv sammen og bevæggrunden for den 26. december 2023. Og i bogen, der bruger du ordene livslyst og livssmittelse. Det er 2 ord, jeg aldrig rigtig har reflekteret særlig meget over, men når jeg så lige tænker over det, så er det nogle meget smukke ord, synes jeg, og meget eksistentielle ord. Kan du ikke give en lille begrebsafklaring af ordene ud fra din egen personlige forståelse af dem? Jo, det vil jeg meget gerne, fordi det slog jo ikke fejl, at da jeg endelig var vendt tilbage til min tilværelse, så var der jo en masse medieomtaler osv. Og jeg kunne ligesom ikke undgå at komme ind i tanker omkring dødshjælp eller ikke dødshjælp, fordi det, jeg havde foretaget, det var jo kriminelt. Det var et drab, og det vidste jeg faktisk ikke. Jeg ved godt, det lyder fuldstændig naivt, men jeg mente, at det var en ting, det var en sag mellem mig og mig. Det var sådan en slags kammeratlig handling. Når jeg beder om det, så skal jeg bare gøre det på en ordentlig måde og se, at det fungerer. Men det korte og lange var, at nu kunne jeg ikke undgå at interessere mig lidt for begrebet dødshjælp, også fordi det er blevet bragt op i Folketinget osv. Så jeg begyndte at tænke lidt over det der begreb, som etisk råd siger, at vi skal være mest bekymrede for, nemlig glidebane. Forstået på den måde, at et svagt menneske, som måske har siddet i rullestol i 5 år, eller ligger med lammet fra halsen og ned osv., at vedkommende skal føle sig til ulejlighed og skynde sig hen og få bestilt en aflivning. Og det var jeg da fuldstændig klar over, at det måtte ikke være fremherskende på nogen måde. Derfor blev det klart for mig, at hele nøglen til, om man kunne komme i betragtning til dødshjælp, det var livslyst. Eller jeg tænkte, sådan nogle svage mennesker, som er generede ved deres situation, hvis nu de efter en ansøgning kom til at snakke med 2-3 personer, fagpersoner, en psykiater, en psykolog, en filosof eller hvad vi er, så skulle det jo nok passe, at disse fagfolk kunne afsløre, om vedkommende faktisk stadigvæk havde livslyst. Og hvis det var sagen, så skulle de jo bare stimuleres 100% i livslysten og leve videre på den bedst mulige måde. Omvendt var jeg sikker på, og det blev jeg mere og mere, fordi næsten hvem som helst jeg talte med, det kunne være naboer, næsten tilfældige mennesker der. Vi kom næsten altid til at tale om disse ting der, og så det slog aldrig fejl, at folk begyndte at sige, at det var ligesom min mor, hun havde 3 forfærdelige måneder til sidst. Og det blev klart for mig, at i min verden ville jeg gerne sætte fokus på det begreb, som jeg kalder
den bitre ende. Lad os dog tale om den bitre ende. Det er jo sådan, at folk, der bliver fysisk svækket og måske har kræfter, hvad ved jeg, de kan få fornøjelse af palliation og måske endda komme på et hospice og få en stilfærdig udgang på tilværelsen. Blandt andet fordi en læge må jo gerne give så meget smertestillende, at det medfører døden. Det vil sige, at vi har i Danmark en lovlig dødshjælp og den ulovlige dødshjælp. Så jeg forlængede bare mine tanker og mine observationer i retning af at komme med nogle forslag, der ligner det, jeg lige har givet dig nu. At jeg synes, eller jeg ved, at der vil være rigtig mange blandt primært ældre, som et eller andet sted kommer til et punkt, hvor de bare synes, at tilværelsen er ubærlig. Det er nemlig ikke altid nødvendigvis, fordi fysikken svigter. Det er det jo ofte, men det er det ikke altid. Og jeg lagde mærke til, at de fleste, som talte om dødshjælp, de sagde altid, ja, når vi kommer i den terminale fase, så tænkte jeg, hvad er den terminale fase? Det er typisk netop, når man har fysisk set afprøvet alle behandlingsformer og muligheder. Så kan man måske få lov til at blive anerkendt til at få hjælp til det sidste. Jeg har jo snakket med en masse journalister, blandt andet en fremragende journalist inde på politikken, der hedder Line Våben. Og hun tog til Oregon på et tidspunkt for sin avis, altså fra politikken, for at studere, hvordan dødshjælp fungerede der. For det er nemlig det første sted, indførte det per lov i 1998. Og hun blev derover og lavede 4 meget imponerende artikler i marts måned 24, hvor hun netop fortalte, at det kunne sagtens lade sig gøre at have en ordning, som ikke blev misbrugt på nogen måde, at det ikke var sport nemt at komme igennem systemet. Det var ikke noget, man skulle ønske, at man kunne skubbe sin tante Oda igennem systemet, bare for at få hendes penge og sådan noget. Og at i mange tilfælde så endte en positiv vurdering, altså en tilladelse til at dø, bestod meget ofte i, at folk blev udstyret med den nødvendige medicin, som de så bare kunne have derhjemme. Og i mange tilfælde, så blev den ikke brugt. Og den situation, synes jeg altid er optimal, det må jeg sige. Og der havde man også et korps af frivillige, som kom og hjalp folk i den sidste tid. Det var ikke noget med, at man annoncerede, at vi har dødshjælp og så videre. Nej, det fandtes bare, og det vidste dem, der havde brug for det. Men altså, de fleste herhjemme er meget skræmt ved den hollandske model, fordi det virker som om, der er næsten alt muligt. Ja. Det skal det jo ikke være. Og det er derfor, jeg har, og det har jeg fået nogle kommentarer til, at jeg mener faktisk, at hele det her problemkompleks hører først og fremmest til sådan efter 80 års alderen. Det er der nogen, der siger, det er jo da en underlig kunstig, det siger alle 80-årige skal pludselig være generet ved, at det er i live og skynde sig lidt at dø. Det er jo slet ikke det, der er meningen, men jeg synes ikke, at jeg vil udstrække begrebet dødshjælp umiddelbart til alle mulige yngre generationer, skilsmissefolk og teenager, som ikke kan blive i godt humør og alt det der. Det går ikke. Det er nogle helt andre problemstillinger. Man trådte ind i de voksnes rækker i 18-årsalderen, så træder man på mange måder ud af det i 80-årsalderen. Det kan jeg jo mærke på mig selv. Man kommer ud af cirkulation, man har kun sig selv, man skal passe på, og man skal sørge for at have det hyggeligt og spise godt. Og mange pensionister, de rejser 4 gange om året. Så det bliver tidsfordriv i stedet for et aktivt liv i samfundet. Og hvornår i dit liv har du så mærket, at livslysten har været stærkest? Jeg skal måske ikke kalde det livslyst, men jeg havde det fint med de opgaver, jeg var blevet pålagt eller påtog mig. Jeg synes, det var spændende at være dokumentarfilmproducent. Jeg holdt meget af mine kolleger og de andre filmfolk og så videre. Der var fuld gang i den. Jeg havde rigeligt at se til, og med familien og børnene på vej op og så videre. Så jeg har altid været god til at honorere forventninger. Ja, og hvornår i livet har du så lagt mærke til, at du var livsmættet? Altså, hvornår begyndte du at kunne mærke det? Det kunne jeg i løbet af 2023. Der knækkede filmen. Ja. Jeg kunne jo godt mærke, fra dag af, der var det indespærring for Marianne, og jeg skulle bare sidde siden af og prøve at se, om jeg kunne give hende lidt melon eller avocado og sådan noget. Selvom hun måtte ikke få mad igennem munden. Men efterhånden fandt man sig i, at jeg var lidt anarkist. Så jeg gav hende nogle små bløde lækkerier og sådan. Det var jo en udmærket opgave, men den kunne jo ikke blive ved for helvede. Altså. Hvordan føles det at være i live, når man er livsmættet? Det er en meget blandet oplevelse. Jeg er jo for eksempel på den måde, jeg selv har gjort det. Jeg er jo blevet alene. Og det har jeg det ikke godt med. Nej. Jeg gør, hvad jeg kan for at lade være med bare at styrte rundt i byen og gå i biffen hele tiden og sådan nogle ting. Fordi jeg vil gerne mærke efter,
for det første, hvordan det er at være alene, og for det andet mærke efter, hvad jeg måske alligevel har lyst til. Jeg har for eksempel ikke lyst til at tage ud og rejse. Jeg vil ikke sætte mig op i en flyvemaskine af hensyn til klimaet. Meget banalt. Jeg synes, klimaspørgsmålet er fuldstændig grotesk. Altså, det er helt forfærdeligt, som vi er ved at trille bloden ud over afgrundens rand. Det er helt forfærdeligt. Ja. Og på den måde laver jeg en form for simple living for mit eget vedkommende. Og jeg har haft et problem hele vejen i år, i 24. Jeg mangler appetit. Jeg skal gøre mig umage for at spise, og jeg kan godt finde ud af, at jeg har lavet mad i 20 år. Også god mad og alt muligt andet, men jeg har meget svært ved at få appetit. Og i min stille sind, så tænker jeg, at det er måske endda også i overført betydning et problem for mig. Jeg har ikke appetitten mere. Ja. Men jeg er et livsdueligt menneske. Jeg kan sagtens finde ud af det. Jeg lever alene her. Jeg har ikke brug for nogen hjælp. Og min familie er vanvittigt søde, og vi ses meget. Og vennerne er også helt i orden. Så jeg kan ikke klage. Men at være alene, det er eddermame en udfordring. Det synes jeg virkelig. Ja. Man skal gå og tale med sig selv hele døgnet og træffe beslutninger, som er mere eller mindre ligegyldige. Jeg læste en artikel, som var meget sød med en enke efter en kunstmaler, som sagde, at det jeg savner, det er, når jeg står hen ved vinduet og ser, at det er begyndt at regne, at jeg så kan sige hen over skulderen, nå, det er begyndt at regne. Altså den der form for small talk, den er svær at undvære. Og det kan jeg virkelig godt. Men jeg er ikke den type, som vist nok flere andre enlige mænd i min situation, de finder sig en ny kvinde. Jeg har haft. Du har haft din kærlighed. Ja. Ja. Og det betyder ikke, at jeg ikke har gode veninder og andre, som også er blevet alene hen ad vejen og så videre. Og det går også til udstillinger og i biografen og sådan ting. Men jeg skal ikke begynde at have et nyt forhold ind ad døren. Det skal jeg sgu ikke. Så du lever, du gør ting, du forsøger at få mad ned, du har dejlige mennesker omkring dig, men du har ligesom, hvad kan man sige, mistet den store appetit på livet. Ja, det er helt rigtigt. Jeg prøver at finde gode måder at få dagene til at blive spændende. Jeg synes, det er svært. Ja. Lad os spole hen til den 26. december sidste år. Hvordan havde du det i din krop? Hvilke følelser havde du, da du giver Marianne den her dose metadon? Var du bange? Nej, og jeg ved godt, det kan lyde igen sådan mærkeligt køligt, men jeg var først og fremmest optaget af, at det skulle gøres ordentligt. Altså, jeg skulle ikke sidde der og blive i tvivl og lade være alligevel, og nej, og ditten og datten. Jeg skulle simpelthen ikke ryste på hånden. Så derfor følte jeg meget, at det var et spørgsmål om at lave færdig arbejde, både for mig, men også for mig selv. Sådan at jeg bare vidste, at jeg havde gjort, hvad man forventede af mig, og hvad Marianne forventede af mig. Jeg var fuldstændig klar over, at hun skulle simpelthen ikke være i en situation, hvor hun vågnede op igen. Du var på en mission, hvis man kan sige det. Ja, jeg var jo meget opmærksom på, at der var ingen andre, der kunne gøre det. Hun havde bedt mig om det, og det var det mest naturlige i verden. Og derfor var jeg den eneste, der kunne gøre det. Ja. Det der med, at jeg måske kunne have begyndt at diskutere det med nogen, osv., det var jeg fuldstændig klar over. Det kan ikke lade sig gøre. Der findes ikke en hjælp, som jeg kan trække på, som kan overstå problemet for Mariannes vedkommende. 100% alene. Og jeg skulle ikke dele det med nogen. Jeg skulle heller ikke prøve på at vække Marianne og sige, så vi talte om det i morges, nu gør jeg det, og bare du ved det, og farvel. Nej, jeg skulle ikke forstyrre processen. Jeg vidste, at den skulle være definitiv. Ja, og det er jo noget kun du kan vide. Og det er jo også det, der er så smukt, synes jeg, det her med, at I kender hinanden så godt, at du kan vide det. Du sender jo den her mail ud, en afskedsmail. Ja. Så jeg planlagde at tage mine egne piller, en lignende dosis, 2:30. Men inden da, så skrev jeg altså nogle afskedsbreve både til de nærmeste og til venner og kendte. Og jeg burde jo selvfølgelig have forsinket afsendelsen af dem, men det vidste jeg ikke, hvordan man gjorde på det tidspunkt. Så jeg sendte dem dag ved 2:30-tiden. Og der vidste jeg jo ikke, at skæbnen ville, at vores dejlige datter, Louise, hun var i byen med sine veninder. Og hun ser så, der kommer en mail på hendes telefon, og hun læser den. Og hun ringer straks til sin storebror Jonas, som er i Liseleje sammen med sin kone.
og så læser han den, og de skynder sig lidt at pakke sammen og kører mod byen, og hun prøver også at få fat i sin mand, som ligger og sover meget dybt hjemme på Vesterbrogade, men det lykkes også sådan. På et tidspunkt var de der alle 4, og jeg skal lige tillægge, at da hun forlader Marianne fra plejehjemmet, så kører hun ud til mig og finder den der ekstra nøgle, vi har nede ved havedøren, og så kommer hun ind, og i stedet for at ringe 112 eller hvad ved jeg, så lægger hun sig ind til mig, og det ved jeg jo ikke, jeg sover. Men altså, så kommer de andre, og de er alle sammen fuldstændig enige om, de 4, søn, datter, svigersøn, svigerdatter. De er alle sammen enige om, at jeg vil det der, så det skal ikke forstyrres. Men pludselig, så vælter det ind med redningspersonale og politi. Det er så medarbejderen på plejehjemmet, som ikke må lade være med at råbe vagt i gevær, hvis hun har kendskab til, at der er nogen, der er ved at tage livet af sig selv. Og mine børn og svigerbørn, de siger så til de her mennesker, der kommer ind, I skal ikke gøre noget. Han vil det der. I skal ikke gøre noget. Men det må de ikke lade være med. Og det vil sige, hvis de kan genopvække mig, så har jeg pligt til at leve videre. Og det er et tema, der har fascineret mig meget, det der med at have pligt til at leve. Fordi hvis jeg lige tænker på Marianne, så havde jeg jo faktisk haft pligt til at sørge for, at hun levede videre. Og jeg er bange for, at hun selv i sin dårlige tilstand sagtens kunne have levet 4-5 år. Hendes organer var gode, og hendes knogler var stærke. Men det Gud forbyde. Det korte og lange er, at de får så pumpet mig op med en hel masse og smidt mig på Bispebjerg, hvor jeg vågner op på et tidspunkt og tænker, nej, det var sådan set ikke det, der var meningen. Men det kan jeg så ikke gøre noget ved. Og jeg kan se med det samme, okay, så må der jo ligge en række år foran mig, hvor jeg må fortsætte med at leve. Altså, jeg havde tænkt mig at gå lige rundt om hjørnet og tage nogle flere piller. Havde du og Marianne ligesom fortalt jeres søn og datter om jeres plan om at gøre det her sammen? Ja, det havde vi jo automatisk gjort ved den der kronik i Politikken i slutningen af september, som vi selvfølgelig havde talt om i familien, og jeg tror, det var i begyndelsen af december, jeg havde et lille møde her hjemme hos mig selv med søn og datter om nogle økonomiske ting osv. Og Jonas startede med mødet med at sige, jeg vil bare lige sige, jeg er afklaret. Og så sagde Louise, det er jeg også. Så jeg mener, det kom ikke bag på dem, at Marianne trængte. Godt ved, at det kom bag på dem, at jeg drog den konsekvens og tage mig selv med. Det tror jeg nok, det gjorde mig i nogen grad, men det var ikke fuldstændig bag på dem. Okay. Alle vidste jo, at vi var et fuldstændig sammensvejset par. Var du i tvivl om, hvorvidt dine børn ville være tilbage og undre sig over, at de ikke var nok til at give dig lyst til at forblive i live? Det er selvfølgelig det ømmeste spørgsmål i hele den sag. Kunne jeg være det bekendt overfor mine nærmeste? Altså, da jeg jo godt kunne leve, kunne jeg så være bekendt og fjerne mig fra deres tilværelse. Så det må jeg sige, det var selvfølgelig den eneste samvittighedskval, jeg havde. Det var det. På den måde kan man sige, at da det jo altså ikke kom 100% bag på dem, det lettede vel lidt på det. Og da de jo selv begge to blev bestormet af medierne efter begivenheden der, og de opførte sig så utrolig loyalt. Det var helt vildt, så smukt de omtalte tingene, og de kaldte det en kærlighedsgerning, det jeg havde gjort. De besøgte mig super kort allerede på Bispebjerg Hospital, og fik lige lov til at give mig et lille kram, og Jonas viskede mig ind i øret, vi er 100% bag dig. Og så videre. Så det har været en kolossal støtte. Det er meget smukt, synes jeg. Ja, det er det virkelig. Ja. Og de vedtog simpelthen, vi siger bare sandheden, ikke noget pjat. Og det vil sige, at medierne jo i den grad blev glade for at have med dem at gøre, fordi de var tilgængelige, de var til at tale med. Det blev en meget smuk periode i virkeligheden for dem og børnebørnene, fordi på en underlig måde, så er det jo en usædvanlig måde at blive svejset mere sammen på, ikke? Ja, det er det. Og efterfølgende så blev det jo varetægtsfængslet for drabet på Marianne, da det jo er ulovligt i Danmark. Hvordan føles det, at loven bestemmer, at dit og Mariannes ønsker om at forlade verden er strafbart? Jamen det er lige præcis det, der fik mig til trods alt at kaste mig ind i tankerne om, kunne man ikke finde en model for dødshjælp, hvor sådan et tilfælde som vores ville kunne lade sig gøre inden for lovgivningen. Fordi, som sagt, jeg var godt tilfreds med at have gjort det. Jeg bar gerne byrden, fængsel og alt det der, fordi jeg vidste, at jeg havde gjort det rigtige. Men samtidig så, jeg var jo ikke vred på samfundet, men jeg blev meget forbavset over, at jeg åbenbart havde pligt til at leve. Det synes jeg er noget underligt noget. Og jeg kan også i mit eget tilfælde spørge, hvem har glæde af, at jeg er her? Jo, det har mine børn, selvfølgelig mine børnebørn. Men samfundet som sådan, det er der ingen glæde af, at jeg er her. Bare en almindelig forbruger, som får en folkepension og går i posen og køber leverpostej.
Ved du, hvad det politiske argument er? Altså, det er jo rigtigt nok, hvorfor er det, du skal blive, hvis du ikke vil? Hvorfor er det, de holder så meget fast i, at vi skal leve til, vi ikke trækker vejret mere? Der er nok forskellige forklaringer på det, men det er klart, at alle folk, der er mere eller mindre i den kristne tro, for eksempel Kristi Dagblad, de har været meget kritiske over for mig og hele det der fænomen. Jeg tror, det er sådan, de fleste har den der tågede forklaring på livets ukrænkelighed, at vi kan ikke være bekendt og begynde at pille ved tingene. Ikke noget så seriøst som selve døden. Det må være det, der gør det. Efter min mening er det jo ikke et spørgsmål om en værdig død, det er et spørgsmål om et værdigt liv. Det er meget mere vigtigt at sige, at livet skal være så værdigt som overhovedet muligt, så længe som muligt. Men at det ligefrem skal være sådan, at man absolut ikke må gå ind og hjælpe en, der meget gerne vil dø, med at dø. Det kan jeg ikke godkende. Nej. Nogle måneder inden havde du skrevet den her kronik i Politikken, hvor at du ligesom skrev den på vegne af dig og Marianne og argumenterede for dødshjælp. Det her drab på Marianne og dit selvmordsforsøg, var det også på en måde en del af en aktivistisk agenda? Nej, på ingen måde. Det var meget personligt og meget privat. Nej, jeg havde ikke nogen som helst overbygning på det, sådan at nu skal de bare se, hvordan man gør, hvis det endelig skal være. Nej, overhovedet ikke. Jeg var slet ikke enig i de tanker, så nej, der var ikke noget aktivisme i det der. Men det er klart, bagefter har jeg sådan mere følt, at jeg blev lidt aktivistisk, fordi omstændighederne lokkede mig til at forstå, at jeg havde fået en stemme ved de der begivenheder. Og det, man kalder en platform. Og så tænkte jeg, det bliver jeg sgu nok nødt til at leve op til. Inde i fængslet i Vestre havde jeg gode samtaler med både en socialrådgiver, en psykolog og en præst, og det var sgu meget sødt. Og psykologen siger til mig, efter vi har talt sammen en halv times tid, så siger han, jeg tror, der er en grund til, at du er her stadigvæk. Jeg tror, du har et ansvar. Og det skal man ikke sige ustraffet til mig. Ansvar, det betyder, at der er nogle pligter, der er noget, der skal efterleves, der er noget, jeg skal bruge de kræfter, jeg nu har på, og så videre. Det må jeg sige, det er sådan en meget enkel måde at se det på, som jeg godt kan anerkende. Og hvordan har du det så i dag her, et lille års tid efter? Altså, fordi Marianne gik borte, du vågnede op, så blev du varetægtsfængslet, så kom du ud. Der har været helt vildt meget medieomtale. Hele Danmark har en holdning til din handling, som du selv siger jo er super intim og sårbar, noget mellem dig og Marianne og jeres familie. Hvordan har du det i dag så? Altså med hensyn til hele sagen det kan vi lige tage først, fordi der er jo sket det mærkelige, at politiet brugte meget lang tid på at efterforske. De talte med måske 30 vidner, og jeg var ude at hente mine computer i marts måned, og så spørger jeg den efterforsker, som udleverer dem til mig, så siger jeg, alle de der mange samtaler, jeg har gennemført, er det ikke fuldstændig samme historie, I hører hele tiden? Jo, det måtte han jo nok ind. Der var ikke mange nuancer i det. Så siger jeg til ham, har I fundet the smoking gun? Nej, så han ville have fundet nogle mindre ting. Og det vil sige, at man først i slutningen af april afleverer de efterforskningen til anklagemyndigheden. Og anklagemyndigheden har haft den siden, og der sker bare ingenting. Og det er jo tankevækkende på mange måder sikkert, fordi har man virkelig tænkt sig bare at lade den dø stille og roligt? Det er der meget, der tyder på. Kan man det? Nej, det tror jeg nemlig ikke, man kan. Jeg har talt med min advokat om det her. Ja. Vi blev enige om, at han kunne godt lige tage og rykke en gang og spørge, hvad sker der? Jeg tror, at anklagemyndigheden har ikke spor lyst til, at der kommer mere presse, fordi de har en svag sag, men forsvar siger, at de har ikke noget at komme i. Og derfor mener han, at den retshandling, som vi kan se i øjnene eller forvente, det er en times tid eller halvanden i Frederiksberg Byret, fordi der taler om en tilståelsessag. Jeg har jo lige fra starten, fra det allerførste møde med politi og myndigheder, der har jo fortalt fuldstændig, hvad der var sket og hvad vores tanker var. Så der er talt om en tilståelsessag, og i udgangspunkt, så stoler man på en tilståelse. Og derfor tror jeg, at anklagemyndigheden, de gider simpelthen ikke bruge kræfter på det her. Det er så den side af sagen. Den er død stille hen. Men dit spørgsmål var jo også, hvordan jeg sådan generelt har det, ikke også? Ja, har du haft plads til at sørge også? Ja, nu ved jeg ikke rigtigt, om der er en særlig opskrift på, hvordan man sørger. Nej. Altså Marianne er her hver eneste dag. Hun hænger med masser af billeder på væggene her og så videre. Og der er jo ikke nogen afstand. Hun er der ikke rent fysisk, men hun er der i ånden hele vejen igennem. Så hun har ikke forladt bygningen. Ikke på den måde. Jeg græder ikke mere. Det kan man måske sige, er du nu tørret ind din kølige støder? Jo, en sjældent gang, så kan det pludselig briste. Men i almindelighed, så prøver jeg bare at se, om jeg kan få en rimelig sammenhæng i tilværelsen. Hvis det var lykkedes for mig at tage mit eget liv, det passer mig fint. Jeg har ikke brug for at leve ret meget mere, men jeg må indrømme, at min familie er glad for, at jeg er her. Også vennerne. Ja.
på den måde skal jeg bare fortsætte. Og som sagt, jeg gør mig umage for nu i min alenehed at spørge mig selv, hvad har jeg lyst til? Jeg elsker at gå i biografen, jeg elsker at gå i teater, musik, udstillinger. Jeg læser rigtig mange bøger, og jeg ser selvfølgelig også noget fjernsyn. Så jeg har aldrig kædet mig, og det gør jeg heller ikke nu. Jeg keder mig ikke. Jeg keder med en noget anden situation, end når man lige hen over skulderen kan sige, nå, nu bliver det sgu regnvejr i dag. Ja, det forstår jeg virkelig godt. Ja, som jeg startede med at sige det er jo, jeg synes, det er en virkelig, virkelig sårbar og smuk og svær historie. Også fordi, at hvis der er andre, eller det går ud fra, at der er andre, der er i samme situation, som Marianne var i. Jeg ved, at det jeg gjorde, det foregår hele tiden. Stille og roligt. Jeg gik på kirkegården forleden dag, som ligger lige her ved siden af, og så kommer der en kvinde hen til mig og siger, det er dig, er det ikke? Så siger jeg, jo, det må vi indrømme, det er det. Så siger hun, ja, vi gjorde det samme med min mor. Altså, jeg tror, det foregår hele tiden. Okay, ja. Heldigvis er det politisk også noget, der stadig bliver ved med at blive diskuteret, fordi altså, jeg har fuld forståelse for det. Der er Marianne besluttet, og jeg synes da, at det vil være spændende, hvis at Danmark også turde at dykke endnu mere ned i det, som du selv siger. Der er jo andre lande, der gør det. I Oregon gør de det på en måde, USA, og så i Holland, så gør de tingene på en anden måde. Og der er flere og flere lande, der indfører sådan noget. Præcis, og jeg synes da bestemt, når det er så, det er jo livet, det handler om. Altså, det er jo det største, så er det jo i hvert fald noget, man skal dykke ned i. Jeg tror desværre, at politikerne er blevet grebet af berøringsangst. Nu får de ganske vist den her udmelding fra den her kommission, og der ligger også 50.000 underskrifter i Folketinget, som gør, at de burde at diskutere det, men jeg tror, de har en berøringsangst, som er meget voldsom. Og, altså, der er jo ikke rigtig sådan en fodslag. Mette Frederiksen og Lars Løkke, de har begge to holdninger til, at de mener, der skal ske noget på det område der. Men bortset fra det er jeg ikke sikker på, der er. Jo, ude i befolkningen er der stor opslutning, men jeg er spændt på at se, om der sker noget overhovedet. Jeg tror, det er den type sag, som man på en eller anden tidspunkt vælger at skyde til efter næste valg, du ved. Jeg tror ikke rigtigt, de tør. Nej, det er spændende, hvad der sker med det. Og jeg synes også, at debatten i aviserne er død hen. Til og med en gang i sommer, måske hen over sommeren der har været ret mange indlæg af kronikker og ting og sager. Men lige nu synes jeg, det ser ud som om, nej, nu har vi noget andet at beskæftige os med. Ja, det er ikke sådan en, der er aktiv hele tiden. Det er det bestemt ikke. Nej, og det er selvfølgelig også rigtig interessant at se, hvad det ender med dig i forhold til din dom. Ja. Det er jo også sådan lidt mystisk for dig, at der bare ikke sker noget lige nu. Ja, det er lidt mærkeligt at hænge deri. Ja. Men altså, jeg ved, at også gode venner og bekendte, som er advokater og kender Gud og hvermand og dommer og alt det der, alle siger, at jeg får en mild dom efter en af de milde paragrafer, og den bliver jo nærmest betinget, fordi jeg jo har en ren straffetest, så jeg er ikke spor bekymret. Nej. Jeg får måske en betinget dom på 4 måneders fængsel, eller sådan noget. Du er ikke bange? Ikke for 5 flade øre. Vi er jo ved at være ved vejs ende, så det betyder, at vi er nået til afsnittets råd eller øvelse, hvis du har noget, du vil dele. Man kan jo få lavet et behandlingstestamente. Det synes jeg, alle skal. Ja. Der er jeg enig med Liden Hansen, min gode veninde, om, at der burde være en rubrik, som hed, at man overlader til nogle gode venner og bekendte at agere på ens vegne, hvis man bliver dement eller får en blodprop, at man ikke selv kan styre sine egne sager. Og så skal de træde ind og gøre det, som man er blevet enige med dem om, og det skal følges. Det er jo noget, der findes i dag, men jeg synes, at de mennesker, som også lytter til det her, jeg synes, de skal begynde også at deltage i en eller anden debat med deres nærmeste og deres venner og bekendte, som kunne skubbe i den retning, at man får ret til både sit eget liv og sin egen død. Vi taler sammen om det. Ja. Og selvfølgelig, jeg håber, vi kan påvirke myndigheder, politikere, hvad vi er til, at få en lovgivning for dødshjælp. Det håber jeg virkelig meget. Og jeg synes, andre skal blande sig så meget, de har mulighed for at lyst til. Okay. Jamen, på den opfordring, så var det alt for i dag, Ebbe. Tusind tak, fordi at du ville tale med mig. Selvfølgelig vil det. Og dele din historie, som jo, den er jo yderst personlig og sårbar. Og så samtidig med det her, så er den jo også bare super offentlig, og en del af den offentlige debat, og det er jo sådan set også blevet til politik. Det er jo enormt interessant at høre om. Jeg vil lige afslutte med en ting, hvor det? Ja, selvfølgelig. Jeg har lagt mærke til, at de folk, der beskæftiger sig med det, også i presse og sådan nogle ting, de der rigtig for alvor kommer igennem
det er alt sammen akademikere. Ligesom etisk råd, det er alt sammen professorer, doktorfiler, doktor dit og dat. Og jeg kunne mærke faktisk, at en ting er, at jeg har den historie, jeg har, og jeg kan fortælle om detaljerne og alt det der, men jeg burde ikke begynde at beskæftige mig sådan på et overordnet plan med ordninger for dødshjælp, lovgivning og alt det der. Der synes man simpelthen, det hører til i den akademiske verden, eller den politiske, det skal vi nok ordne. Der er en lille diskrimination der. Jeg må gerne være sådan en interessant privatperson, men jeg skal ikke begynde at have mere vidtgående meninger. Okay, så er det godt, at vi kommer lidt rundt om det hele i dag. Ja. Og hvis man vil vide mere om dig, kan man jo læse din bog Midt af det. Ja, på Mofibo er der en læservurdering på 4,3, det er meget fint. Nej, hvor flot. Ja, hvorimod jeg fik jo nogle blodigt dårlige anmeldelser i Politikken og Berlingeren. Nå, for søren. Helt forbavsende dårlige. Okay, det må da have gjort ondt. Ja, det gjorde meget, meget ondt. Ja. Men jeg tror også, at der må have været andre grunde, end at så håbløs er den bog sgu ikke. Altså, jeg tror netop, at en del af det kunne godt være det, jeg snakkede om lige før, med at nu skal jeg ikke komme for godt i gang. Personlig historie er fint og interessant, men overbygningen, den kan jeg godt overlevere til andre mere kyndige. Aktivisme har jo altid eksisteret, og det er jo også det, det er, når man går ud og prøver at præge den offentlige debat, så det kan ja, men helt klart. Jeg har altid været lettere anarkist. Samtidig med, at jeg er en meget artig dreng. Yes. Jeg vil også sige dig tak. Nu kender jeg dig jo ikke rigtigt. Jeg ved ikke, hvem du egentlig er, men jeg siger dig mange tak, fordi jeg synes, det har været spændende at tale med dig. Det var godt. Tusind tak, og have en rigtig dejlig dag. I lige måde. Tak for henvendelsen. Det var godt. Hej. Og det var også alt for mig i dag. Tusind tak, fordi at du lyttede med. Det var en meget spændende historie fra Ebbe. Det sagde jeg sikkert også 1000 gange. Jeg synes, det er sårbart, og det er stærkt, og det er smukt. Fordi det synes jeg virkelig. Og jeg synes virkelig, det er interessant, det her spørgsmål om pligten til at være i live, og frihed til sit eget liv, og livslyst og livsmættelse. Det er en diskussion, jeg synes, vi skal blive ved med at have. Og jeg synes, vi skal lære af alle de andre lande, der allerede har dødshjælp, og se, hvad er godt og hvad er ikke så godt. Og det betyder ikke, at vi bare skal indføre noget med det samme, men jeg synes i hvert fald, at man skal være nysgerrig. Vi lever jo under regler og love og normer, men vi er også alle sammen mennesker i sidste ende. Så det er også et interessant spørgsmål, hvor langt vi vil gå på kompromis med vores egen frihed. Tak fordi du lyttede med, og husk at gå ind og følg Hyperfokus der, hvor du lytter til podcast, så får du automatisk besked, når der er et nyt afsnit ude. Husk også at følge Hyperfokus på Instagram, hvor at jeg tester øvelserne, og jeg giver jer mulighed for at stille eksperterne og gæsterne spørgsmål. Og i dag, det er sidste afsnit, inden jeg går på juleferie, så jeg håber, I får en rigtig dejlig jul og en dejlig december måned og et godt nytår, og så ses vi igen i starten af 2025. Ha' det godt.